Ja, jeg hedder Jesper Myhr, jeg er anlægschef i Zoologisk Have og har ansvaret for planlægning og nybyggeri af vores mange nye faciliteter. Og herunder også at sørge for, at vi får tilgængelighed i haven for vores publikum. Og med fokus på tilgængeligheden kan man sige, der har Zoologisk Have intensiveret sin fokus over de senere år. Vi er medlem af Foreningen Tilgængelighed for Alle og har været med til at udvikle mærkningsordningen for tilgængelighed. Og man kan sige, at det har været naturligt for os at gøre det, fordi at Zoologisk Have har gennem rigtig mange år, 20-30 år, haft fokus på alle brugergrupper, fordi vi mener, det er vigtigt, at vi kan formidle budskabet til alle vores gæster, uanset om de kommer med barnevogne, klapvogne, kørestol eller er dårligt gående eller hvordan, så er det vigtigt for os, at budskabet går igennem. Men med den intensivering, vi har gjort over de senere år, der har vi decideret indbygget i vores planlægning af nybyggeri. Og det er det elefantanlæg, vi står ved nu, et ret godt eksempel på, at vi har gjort. I vores program til byggeriet, der havde vi lagt op til, at man skulle sørge for fuld tilgængelighed, og vi havde så et samarbejde med Foster & Partners som arkitekt på det her projekt, og landskabsarkitekt SLA, Stiel Andersen. Og i fællesskab er det projekt nu blevet udviklet til at være et, synes vi selv, et ret gennemtænkt projekt i forhold til tilgængelighed. Det skal jo så stå sin prøve nu, men man kan sige, at Foster & Partners har som deres højt prioriteret på deres måde at arbejde med byggeri på, der har de tilgængelighed, og det er derfor har det været meget enkelt og naturligt at få indarbejdet alle de ting, som vi synes var væsentlige. Jeg bliver tit spurgt, om det har nogen betydning for vores indtjening, og det kan man sige, tilgængelighed har selvfølgelig betydning for for at der kommer så mange kunder som muligt i Zoologisk Have, og jeg tror derpå, at vi får flere kunder på den med det initiativ, fordi man, som man siger, hver gang man har en gæst med funktionsnedsættelse, så har gæsten også en familie, som kan komme med. Og ellers var hele familien måske ikke kommet. Så vi måler ikke på det, men vi tror, at det giver en gevinst i driften. Og alt hvad vi gør, som gør det lettere og bedre for at få gæster i haven, det kan man sige, det vil forbedre vores konkurrencesituation i forhold til andre attraktioner. Hvis ikke vi gjorde noget, så vil vi miste kunder. Sådan kan man også se på det.